God dag, mine damer og herrer. Jesper Dagen her, og velkommen til episode 2 af The Long Dark. Et awesome survival simulator. Hvad havde vi tjekket sidst? Er det egentlig stadig ikke samme? Ja, stadig 4. Nå, men klokken er stadig det samme, så jeg ved ikke, om den er gemt nøjagtigt. Så jeg ved ikke, om den der ulv stadig render rundt derude, det håber jeg ikke. Det vil være noget lort. Men det gør den jo nok. Jeg tror faktisk godt, at vi kan tage den rundt om her, i stedet for. Jeg ved ikke, hvad der er, og om der overhovedet er noget længere nede. Oh, fuck mig. Du har ikke set mig. Du har ikke set mig! Fuck! Hvorfor skal du begynde at snore? Jeg sagde lige, at du ikke havde set mig. Det var ikke vores aftale. Oh, fuck mig. Fuck mig. Altså, jeg behøver jo et eller andet sted ikke at have den her tændt, når det er rundt herude. Okay, man får det faktisk koldere ved at slukke. Den er væk. Det kunne faktisk godt være endt ret så galt. Nu skal jeg lige tænde den her. Altså, hvis der var andre fjender end ulve i det her spil her, så tror jeg, at det her havde været et perfekt ambush sted. Her kunne jeg godt forestille mig, at der var kommet rigtig mange fjender. Men nu er der heldigvis ikke andre end ulve. Af hvad jeg ved af. Det kan godt være, at man er blevet taget i røven, og lige pludselig møder man bare den afskyldige snemand eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Hvad er det der? Et form for et højt tårn. Og igen, ligesom jeg sagde i første episode, jeg aner ikke, hvor stort mappet er, og hvor langt ud man egentlig kan løbe. Jeg går ikke ud fra, at man kan løbe op til de der bjerge der. Men jeg ved det ikke. Det prøver vi senere hen. Lige nu vil jeg gerne finde noget. I hvert fald noget mere mad også, fordi mine kalorier er ret langt nede. Jeg er også træt. Ja, når jeg lige siger, så gav han. Kraft. Godt timing. Vi skal finde et hus, så han kan få sovet. Er der hernede? Oh, nej, jeg har ikke tænkt mig bare at jump ud over. Det ville være lidt dumt. Det ville være lidt selvmodsigende, når det ligesom er et survival-spil. Nå. Kan ikke komme så mange andre steder end lige her. Og den fører faktisk bare på toppen af bjerget. Prøv at høre, der er der. Jeg kommer hele vejen derop, og der ikke er noget, ikke også? Så bliver jeg sur. Så gider jeg ikke mere. Bare for sjov. Men ja, indtil videre, jeg er rigtig glad for spillet her. Jeg synes sgu det er meget awesome. Skriv noget i kommentaren, hvad I synes om det, hvis I kan lide det. Eller lad være. Det bestemmer I selv. Det er heldigvis helt op til jer selv. Jeg kan godt forestille mig, der er... Wow. Der er meget koldere heroppe. Foresty lookout. Okay. Et udkigstårn over skoven. Bom, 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 bom. Åh, pretty birds. Hvad så, glæder I jer lige så meget til, at Assassin's Creed Unity udkommer, som jeg gør? Hold da kæft, det er snart, mand. Ej, hvor skal det bare spille som om... Hvorfor gik jeg den her vej? Det skal jo bare spilles, som var der ikke en dag i morgen, altså. Hold da kæft. Jeg glæder mig i hvert fald til, det kommer. Water purification tablets. Det har jeg ikke så ekstremt. Rifle ammunition. Betyder det, at jeg snart finder en rifle? Rifle ammunition. Mere? Hvad er det givet? Wooden matches.
tror lige, vi tænder den igen. Ja. Jeg tror faktisk, det her det kunne være et meget godt sted, fordi der står sådan en ovn der, og der er mad og sådan nogle ting. Like been here a while. Ja, ja, det er lige meget. Det er dåsemad, det kan holde sig. Oh, en økse. Small one, good for splitting wood, can be used to hack meat in a pinch. Sweetness. Jeg er retter. Jeg er retteren her, radio. Wow, virkelig. Nej. Der er sgu ikke så meget. Hungry? Jamen, så tager vi da noget mad. Det går da ikke. Det var her. Food and drink. Jeg tror godt, vi kan spise noget af det der beef jerky ting der. Og candy bar, den giver 200, 150, 350, 460. Jeg ved ikke, hvad der sker, hvis man smasher det, men jeg gider heller ikke prøve. Og det er måske så dåseåbneren ikke bliver degraderet i condition. Måske. Jeg ved det ikke. 175. Åh, oh, den giver ikke noget. Den her kan være en tørstig. Og så tænder vi lige op i wood stove. Starter. Og ikke. Newsprint roll. Clean wood. Cedar firewood. Hold den længere. 1 time. 2 timer. Hold da kæft. Sådan der. Så behøver vi nemlig ikke at bruge den her længere. Colder. Kan vi have lige tændt? Det ser også ud som om, at det begynder at blive nat udenfor nu, så jeg tror godt, at vi kan se at sove. Hvad tid vågner så? Klokken 6, det skal vi ikke. Vi kan sove. Ej, den kommer til at brænde mange kalorier. Jeg kan ikke gå højere op, så brænder mere. Jamen ved du hvad, vi gør det her, fordi så så spiser vi lige snart, vi vågner. Fordi ja, nu er min kalorie meget, meget lav. Og så skal vores næste jagt, det skal simpelthen være på noget mad. Fordi at det her kommer til at koste mig meget mad, at jeg sov der. Så det er bare med at få kalorier indtaget op. Dehydreret. Nå. Så må vi hellere drikke. Sådan der. Ah, for fuck det. Det var ikke rigtigt. Stormlanteren. Equip. Så, jeg skal tidlig om morgenen. Solen er på vej op. Og jeg skal have en tår af min te. Ah. Nå. Ja, vi skal ud og finde noget mad. Sulter. Og det der. Det er lig. Er der? Nej, det er det eneste sted, vi kan komme ned. Det er der, vi kom fra. Nej. Nå, det gør ikke så meget. That'll come in handy. There's a craft and craft clothing. Small plug, a bundle of flammable material. Ah, fedt. Nej. Åh, oh, åh. Oh. Som jeg sagde i episode 1, så
har jeg læst, at det er meget, meget nemt at brække anklerne og sådan nogle, sin ankel og sådan nogle ting. Man skal ikke falde ned fra særlig højt op, før man brækker anklen i hvert fald. Så det der kunne godt være endt galt. Okay, det er da meget fedt, den stadig gemmer fodsporen, når man tænker på, hvor mange timer vi har sovet. Fodsporen ligger her stadig. Egentlig lidt utroligt, når man tænker på, at der er noget snestorm i gang imellem. Men det kan da godt være, at det ikke har været der endnu. Det ligner, der er ildbrand derovre. Burn, mother, beep. Burn. Okay, det kan også være, at det slet ikke er min fodspor. Det kan være, der er en, der følger efter mig. Det kan også være, der ikke er. Det kan også være, bare pege ud. Det bliver man af at være helt alene her i skoven. Jeg kan ikke engang huske, gik der egentlig en vej mere, fordi jeg ved, vi kom til højre. Eller fra højre. Gik der egentlig en vej længere til venstre, eller var det her den eneste vej? Fordi hvis det her det var den eneste vej, så skal vi hele vejen tilbage og forbi den der ulv igen. Det har jeg ikke lyst til. Ej, vi kunne godt komme til venstre. Ja, okay. Jeg kan lige frem sige, at det ligner, at det var planen, at man skulle vente. Men jeg tror godt, vi kan komme op her. Det burde ikke være det største problem. Kender I det der, når man sådan, selvom man godt ved i spillet, at der ikke rigtig er andre trusler end ulve? Altså, foruden det der, at man kan dø af sult og frost og sådan ting, men altså af fjender, så har man det bare som om, der er hele tiden en, der følger efter en. Især når man går ud i skoven. What the? Brækker jeg min ankel af det? Ah, men for fuck's sake. Jeg brækkede min ankel af det. Det var ikke fordi jeg faldt ned fra nogen steder af. Sprained ankle healed. Nå, det var da hurtigt. Men stadig ikke. Det var fucking irriterende. Jeg kan da ikke brække anklen af mig. Hvad er det for en lille tøs? Hvor er jeg henne? Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Nå, det var også lige meget, hvor jeg er henne, så længe der er mad. Cabin. Cabin in the woods. Så han lige pludselig rejser sig op, ikke? Så slår jeg mig over hovedet med den her lampe. Be sure about that. Hope nobody needs this anymore. Fire striker. Whoa, beat up. Useful for open lock containers. Nice. Der er der fandme mange ting i den der. Fik også noget mere mad. Har ikke brug for, fordi jeg har en jakke på, der er varmere. Som også dækker min arm. Det gør den der ikke. Og lige lave den der perfekt lille ting. Må jeg komme derind? Jeg skal skide! Luk mig! Okay. Nå. Let's move on. Let's move on the break of dawn. Let's move on the break of dawn. Jeg ved ikke engang. Hvor er han? Jeg har ingen anelse. Nu skal jeg passe på med at sprinte ned af dem her. Det var der, det gik galt sidst. Nu knurrer min mave. Food. Meget giver den her egentlig kalorier? Wow, den giver meget. Den spiser vi. Den gav sgu mange kalorier. Sweet!
Unnamed pond. Det kunne være, man kan falde gennem isen. Det finder vi ud af. Hvis vi lige pludselig ligger på bunden af søen, så kunne man godt. Wood. Lead. I could use this. Ja, det kan jeg ikke, for det er sådan en, har jeg lavet på. Var det det eneste, du havde? Hold da kæft, tak for hjælpen. Tak. Jeg skal ikke sige til, at du dør, mand, hvis det... Hvis det er sådan, du... Hvis det er det eneste, du har med, når du skal overleve. Altså, jeg ved... Jeg vågnede om morgenen, og man kan også se, at solen er på vej opad på himlen. Men er det bare mig, der virker ikke, som om det bliver mørkere og mørkere alligevel? Det kan være, at det her spil her har fuldstændig misforstået konceptet med... solopgang. Og kæft tog. Der er ikke nogen tog herude i Vildmarken. Der er begyndt at dytte i baggrunden. Honk. What the? Freezing, det er sgu ikke noget at sige til, mand. Jeg står inde i et snillevin. Ting. Nå, han... Fuck. Run! Undskyld, Ulf. Undskyld! Du må ikke æde mig. Jeg har lige overlevet 18 timer, du må ikke æde mig. Åh, det ligner jo også bare sådan en skov, hvor der bare vil være ulve, altså. Og min condition falder også, fordi jeg fryser. Jeg skal finde et hus. Så man kan få noget varme. Fordi det der med min condition, den falder, det er ikke godt. Jeg kan ikke høre ulven mere, men jeg har ikke rigtig lyst til at vende mig om, for jeg er heroppe. Så er det sådan, at man slår frem. Fedt. Pas på. Ja, der kan jeg godt spray min ankle igen. Hvor der er en hjort, der gik dernede. Der er ikke en hjort. Der er dyr. Ting. Trapper's Homestead. Jeg tror lige, det der er et lille stykke hegn der. Jeg tror lige, det var en ud. Nå, vi tjekker lige hernede først, fordi der er ikke nogen dør i det her hus. So cold. Ja, jeg ved godt, du er kold. Just lay down for a bit. Hold kæft. Det er jo ikke noget, du ligger derned, hvis du fryser. Ravage deer carcass. Jeg tror også godt, man kan blive syg af at spise de der. Ikke noget? Hvad er det? Wow, lortehytte. Nå, ved du hvad, jeg tror simpelthen, vi ligger os... Eller ikke ligger os, snakker om. Går herop i hytten. Hvorfor kan jeg høre alle mulige smålyde i baggrunden? Jeg kan høre sådan noget som sten, der falder og sådan noget. Det er ikke godt tak. Wow. Den her hytte er jo ligefrem pæn. Workbench. Not available in alpha. Kraften tablet. Hvad for noget? Nå. Hundemad. Kan man selv spise det, eller hvad? Can of wet smells bad, but ingen idé, spiller den starving probably. Så er det en, der våd hundemad, det er ikke engang bare almindelig hundemad. Lækkert. Nå. Looks like this has been here a while.
ødelagt. Så har jeg mit koben. Den har jeg allerede på, den der. Den har jeg også allerede på. Wow. Så skulle jeg bruge mit koben på det lort. Så de to eneste ting, der var derinde, det ting, jeg allerede har på. Jesus. Too heavy. Nå, ja, jamen, det er lige meget. Jeg bruger noget af det nu. Brug nu. Hvad er der andet af? 57% chance for, at det starter. Ja, det var ikke meget. Stadig 57. Det ændrer sig ikke meget, hvilken af dem her vælger. Nej. Hvad så med en Fire Striker? Det er jo 67. Yay! Okay. Hey, der var også noget andet. Tændstik. Okay, fordi det vi så gør... Nej. Det er, at jeg lige smider noget af det der ekstra tøj, jeg har på mig. Fordi det har jeg ikke brug for. Står der ikke et eller andet sted, den der kode til pengeskabet? Nej. Det kan være, det store den står. Nå, fuck it. Clothing. Condition. Så det vil sige, at jeg har allerede alt det bedste på. Godt nok. Drop, drop, drop. Drop, drop, drop. I would do anything for a drink right now. Drop. Drop. First aid, det vejer ikke så meget, men jeg har ikke tænkt mig at smide noget first aid. Food and drink. Nej, der smider jeg altså heller ikke noget. Jeg tror også mere, det er materialet, der vejer. Ja, så selvfølgelig også koben og sådan ting. Men så længe, at jeg ikke har mere mad og sådan ting på mig, jeg er ikke overfyldt nu. Så smider jeg heller ikke noget. Hvis jeg undrer... Nå, en uld. Hvis jeg undrer over, at jeg går ud og ind ad døren, så er det altså fordi, at når den skal save, der er ikke... Jeg kan ikke selv save. Der er ikke manuelt save på. Så den saver kun, når jeg går ind i en bygning. Så jeg gider ikke stå og gøre alt det her om forfra igen. Hold da kæft, jeg smider meget. Så ja, vi afsnitter snoppet her. Vi afslutter episoden her. Hvis du ønsker at se mere, så husk at smide et like, så jeg ved, I kan lide videoen. Husk at subscribe, hvis du allerede har gjort det, for chancen for at se, hver gang der kommer en ny video. Og indtil der, så ses vi i næste afsnit. Peace! Nej. Peace.